Hey, velkommen til en ny video, hvor vi skal spille det nye Ghostwire Tokyo, som er et nyt spil til PlayStation 5. Den her video, den er betalt af PlayStation, derfor skal jeg lige sige reklame. Og det her spil, ikke? Det foregår i Tokyo. Man starter i en verden, hvor befolkningen i Tokyo bare forsvinder. Puff, de er bare væk. Overnaturligt. Og så er der mig tilbage. Til gengæld, så er der ånder og spøgelser i byen nu. Og det skal vi så navigere igennem. Det lyder ret spændende, så lad os tjekke det ud. Jeg håber, I vil være med. Bum. Bethesda, det er dem her, der har udgivet spillet. Og dem, som har udviklet spillet, det er dem her, de hedder Tango Gameworks, som har en sjov snegl som intro. Det kan jeg, meget godt lide. New game, og lad os tage den på normal, fordi jeg har ikke lyst til at dø alt for meget, men det skal heller ikke være alt for nemt. Så er vi her. Vi kommer simpelthen flyvende oppefra. Jeg har sat spillets sprog på engelsk, så de snakker engelsk. Man kan også tage den på japansk, hvilket er det mest autentiske, fordi det foregår jo i Tokyo. Men jeg kan meget godt lide at forstå, hvad de siger. Man kunne ikke få engelske, eller jo, man kan godt få engelske undertekster, det er sat på, men ikke danske endnu. Det kan man ikke få endnu. Hvad er der sket her? Der er sket en ulykke eller to. Kan ikke bruge en levende person. Det må være en ånd, som man ser fra lige nu. Som prøver at komme ind i en person. Den fløj i hvert fald ind i en, der lå ned, så det må have været en død person, siden den ikke virkede på den, der var levende. Det ser meget godt ud. Jeg spiller med min blå DualShock controller, som PlayStation sendte mig. De kender min yndlingsfarve. Og jeg kan allerede mærke, at der er en masse haptisk feedback i det her spil. Fordi jeg har hørt, at spillet skulle udnytte mange af de funktioner, der er i de her controllers. Med den vibrerer og sådan noget, når der sker ting, hvilket gør det sådan lidt mere indlevende. Det ser ikke så godt ud. Jeg tror også, jeg ville blive rimelig bange, hvis jeg så mig selv i spejlet, og mit øje så sådan derud. Dude, are you okay? Nej. Try not to move. We're calling an ambulance. Yeah. Jeg tror ikke en ambulance kan fikse det der øje. Is he okay? That looks pretty bad. Hey, I'm not getting any reception. Ja. Man kan godt forstå, at de reagerer sådan der. Guess you aren't dead after all. What the? Wake up, kid. I need this body. Now. Whose voice is that? Shit. Not gonna make this easy on me, are you? Wow. Så kommer der bare en kæmpe røgsky. Og der er kun hans sko tilbage. Det må være det der, jeg havde hørt om med, at alle forsvinder bare. Kist væk. Kun tøjet tilbage. Men ham der, han forsvandt ikke. Gotta spell it out for you, I guess. As long as I'm in here, you're tougher than that. Now come on! What the? Spøgelser. Nu kommer spøgelserne. Something's coming. Shut it, kid. Hide, now! Hvis det var mig, der så dem, så havde jeg været hurtigere til at gemme mig. Men han kan næsten ikke tro sin egen øjne, tror jeg. Det ser ikke særlig nice ud. Og der er en pige, der mangler sit hoved der. Flere af dem mangler deres hoved. Hvad skal der ske? Hør mit kald. Jeg hører. I will be your salvation.
your soul redemption. Your souls shall be purified and form the foundation of the world to come. A suitable vessel has been ready in anticipation of your arrival. Han virker som en slags chef for alle de der ånder. Og nu kommer deres sjæle op af deres tøj. What? Så det er hele Tokyos befolkning, der får deres sjæle kapslet ind i firkanter. Men hvad der så sker med dem, det ved jeg sgu ikke. De har ikke set mig endnu, de der. Hvad er det der? Er det en hund, en kat? Eller ingen af det ene? Jeg ved ikke. Så I det, der var til venstre? Der kom sådan en kæmpe dyr kravlende. Så det var fjenden. What are you talking about? What are you? Look, just quit fighting. This body's mine now. You're already dead, kid. If I leave your body, you're toast. No way. Det er jo den der sjæl, der snakker til ham, som holder ham i live, fordi alle andre er døde. Obey me. No, I can't. Something I have to do. En kvinde på et hospital. You're gonna piss and moan. Det er sikkert hans kæreste eller søster eller et eller andet. That'll be the end of you. Where? There's nobody here. Nej. Smart ass. Look, I don't know what your deal is, but you're in my body. I don't take orders from you. Okay, tough guy. We'll do it the hard way. Ah! Så ånden kan styre hans bevægelser faktisk. Time for you to go away. Like, how it is... Damn it! Men han kan kæmpe imod samtidig. Have it your way. I'll play along for now. You just remember, your life is in my hands. Make this a pain in the ass for me, and you're on your own. We're done. Now move. Don't order me around. Ja, det skal nok blive et godt venskab mellem den ånd og ham der kroppen. Chapter 1, kapitel 1, begyndelsen. Eller begyndelser. Nå, nu kan jeg... Okay, nu kan jeg gå rundt her. Ikke så godt vejr. Hvad nu? Okay. Nej, han er grim, ham der. Der er tre af dem. Det ligner lidt Slenderman, bare lidt... Ikke lige så høj og slank som Slenderman, men tæt på. Det var nøjeren, det der. Okay, tre mod en. Hvad gør vi? Energi i mine fingertips. Attack. Åh, fedt. Remember to block to soften any hits you take. Og så kan jeg blokere. Oi. Okay, jeg tror jeg er fanget her. Min hånd er en pistol. Dør, mester. Ha. Okay. De er ikke særlig rare, de der fyre. You would have been dead without me against those things. Hey kid, didn't you have something you needed to do? Right. I've got to get to my sister. Det er søsteren, vi skal hen til. Open map. Okay, jeg skal derhen. Kan jeg zoome ud her? Det er et rimeligt stort map, kan jeg se. Ja. Det skal nok blive spændende. Så går vi derhen. Forgive me if I don't want to have a chat with a guy who tried to possess me.
Fair enough. What are you, anyway? You first. Then I'll fill you in. Prøv lige at se den her by. Jeg har ikke været i Tokyo før, men... This town's in rough shape. Det ser sgu meget hyggeligt ud. Jeg fortsætter bare. Og det er lige herhenne. Vent, der var ikke noget her. Pick up. Anything inside? Carinto. Just some food. Can't be picky at a time like this. Use whatever you find. Yeah, good point. Recovering health with consumables. Det er mad til liv. Okay. Jeg har ikke mistet noget. Jo, har jeg mistet liv? Ja, ja, så fik jeg lige lidt mad der. Og jeg kan sprinte. Det er lidt, lidt uhyggeligt at gå igennem en by, hvor alt er forladt. Man er den eneste tilbage. In here. What on earth is that? Ligner flyvende affald. It's matter from the other side. Leaks over to our side sometimes. Han kalder det stof fra den anden side. Try hitting it. Den anden side. Er det det hinsides, eller hvad? Jeg kan... Nå. Sådan. Good. Looks like you can absorb power from those things. Okay. Ether and crystallized ether. Det er æter. Det er sådan noget krystalliseret æter, som man kan bruge til at absorbere det, og så kan man få energi til at lave attacks. Okay, så det er det, der giver mig energi til at lave attacks, måske. Ja, det er det, fordi det var det, der stod. Så er vi på hospitalet. Mission complete, the vanishing. Is your patient here? Yeah. Talk about bad timing. Her room was on the fourth floor. Okay. Det er nede i højre hjørne, der står der til de her 30. Det var min energi, men der stod lige, jeg havde fuld. Så 30 må være max. Hvad er det der? Det er der. Og det er en af de der firkanter, vi så før. What are they doing? Gathering up souls that have been separated from their bodies. For what? To drag them to the underworld. Or maybe just devour them. To de... Either way. Samler sjæl og sender dem til underverdenen. We'll see. Hold on. Looks like those things still haven't noticed us yet. Just stay crouch and try to sneak up behind them. Jeg skal snige mig op til ham der. Ja, det er nøjeren. Quick perch. Good work. The important thing's not to let fear overtake you. Yeah. Seems like you're starting to get the hang of my power. Synergy level. Synergy. Det er XP, som jeg kan gøre til at få mere HP og sådan noget. Hvad har vi her? Spirit skills. Selvfølgelig, der er skill trees. Kan jeg lave den her? Det er det der angreb, man kan se ned i højre hånd. Sådan, push, push, wow. Okay, så nu har jeg den. Men vi skal op til Mary's room, står der. Places like this tend to be crawling with those things. What are they? We call them visitors. Anyway, keep your eyes open till we get out of here. Rulletrap. Den virker rent faktisk. Altså, jeg kan se den bevæger sig. Det er bare ikke, jeg tror ikke, jeg har spillet et spil, hvor man rent faktisk kan stå på en rulletrap, og som så kører en op, uden man behøver at gøre noget. Jeg kan selvfølgelig også gå, hvis jeg har lyst til det, men fancy. Det her hospital, det er spooky.
Specielt fordi der er spøgelser. Nå, så skal jeg holde R2 inden for at lave et charge attack. Det var nok den, jeg lige har lært. Riv kernen ud. Fedt. Så forduftede hun. Så kernen, det er en slags hjerte for dem, så hvis jeg river det ud, så er de totalt færdige. Mere mad. Det var en rice ball. Lad os se. Oi. Top your energy with that crystallized ether. Han går rundt derinde. Er der flere her? Nej. Jeg tror måske lige, vi skal prøve at se, om vi kan komme ind. Er den der dør åben? Ja, det er den. Jeg skal lige have det der også. Okay. Han siger mærkelige lyde. Nu tager jeg lige en chance. Jeg skal lige se, om jeg kan nå at snige mig op på ham. Der er også to derhen. Oh crap. De opdager mig nok nu. Ah. Han er done. Hvad med dem? Har de set mig? Nej. Hun står bare gamer på sin computer eller noget. Skal vi lige gøre sådan her? Rammer hende lige i røven. Der. Okay. Hun lever stadig. Hallo, gå lige væk. Hvorfor kan jeg ikke rive dit hjerte ud? Sådan der. Og der er en til. Sådan. Det er faktisk en fed måde at kæmpe på. Der er masser af energi og magi og det hele. Endnu en. Kan jeg lige? Ah, okay. Hun har set mig. Du skal lige dø, mester. Pigen uden hoved. Hvad kiggede hun på her? Okay. Det gik jo faktisk okay. Ja, prøv at se. Jeg har maxet det der. 30, det er max. Så hvis jeg ikke samler alle de der, man ser, så er det fordi, jeg ikke lige føler, jeg har brug for den. Hvad har vi her? Okay! Jeg har skruet højt op i mine hovedtelefoner, så det der, det gav mig en mild chok. Men det er jo også spændende nok. Er der mad? Nej. Cool. Alt det der tøj, det var personer på et tidspunkt. Det er syret at tænke på. Så i skyggen. Der er en. Det er der så ikke. Den belysning der, det ligner jo noget. Det ligner noget fra en gyser. What? En pige, der brænder. Jeg har jo mest lyst til bare bakke, altså væk fra hende, ikke? Men hvis vi er nødt til at gå frem. Vi skal ikke hjem, vi skal videre. Kom så. Nå, okay. What is going on? Stay sharp. Hun blev til stole. Hvad? Lige du... okay. Lige du hyggelig med det der grønne lys. Og der er en pige der. Skal jeg bare følge efter hende? Hvad er det der? Nå, det er bare sådan deres vagtskema. Vagtplan. Okay, jeg piker lige her. Nej. Det er ikke særlig rart at se på, at der står en spøgelsespige nede for enden af gangen. Skal vi bare... Vi gør det. Vi løber imod hende. Murray, calm down. Okay. You can't trust your eyes in here. Kan ikke stole på mine øjne.
Måske så jeg syner. Jeg ved det ikke. Er det Marys værelse, det her? Jeg skal lige love for, at hun har et stort værelse. Der er god plads. Marvelous. Det var ham der, man så på skærmen. You have touched the other side, yet remain alive and well. One could hardly ask for a better observer. With this, my plan is complete. Hvilken plan? Don't touch her! And who are you? A human. There is another. It's you. Og hvem er det? Nescient fool, I liberated your spirit from its prison, yet still you cling to mortal flesh. No, det der, det er ånden. Det er That's ånden, right. Der er inde i Akito. Came back for you. Intriguing. Sheer strength of will. Alas, our business must wait. I told you to keep your hands off! I see she's your... still your fear. I will be her salvation. Åh, så er han sur. Vred. Men det fejlede. De der masker. De er nasty. Det gik jo ikke så godt, kan man sige. Au. Ah. Det må have gjort Nas. Og søsteren, hun er hermed bortført. Mari. Det var ikke så godt. Hvad, er den gået fast nu? Nej. Where am I? Am I dead? Yeah. If you don't do something about it. It's been 3 seconds in the real world. One more breath, and you're gone. You did still. No, I can't die yet. You've got one way out of this. Give me your body. I'll save your sister. You expect me to trust you? I'm not forcing you. But then once you die, your sister's left to that bastard. Period. Hvis man endelig skal dø et sted, så er det der jo et meget pænt sted at dø, ikke? Am I gonna disappear? Don't know. Pray on it. Hmm. Her name is Mari. And I'm Akito Izuki. Akito Izuki. Now we're doing intros? Fine. Call me KK. You KK. My real name. KK. KK. Please. Help Mari. KK. Help Mari.
Okay. Det lød smertefuldt. Men er han tilbage? Han ser tilbage ud. Hans øje ser endda lidt bedre ud. Det er ikke helt sort nu. Nu kommer der bare røg ud af det. Ja, we back. We back in biz. Men Mari er selvfølgelig ikke back. Mari. Det bliver nok svært at skaffe hende tilbage. Og hvad ser vi nu? She's always giving me crap about locking up. Hypocrite. Det er en slags flashback, tror jeg. Mari. Åh, det er træls, når ens hus flyver væk, ikke? Hader, når det sker. Men hun var åbenbart i et brændende rum. Det kan være sådan, hun er ind på hospitalet. Is this real life? Come on. Get it together. I'm still here? Count your lucky stars. You're looking beautiful, sport. Piss off! Man kan ikke blive sur på den ånd, der holder en i live. Body, right? I never said that. And I'm still here. Whoa, backing out on our deal? I didn't say that either. If you say so. Still, it's pretty cozy in here now. Do you have any idea where that asshole took my sister? Well, for his plan to work, he'll need to hold this giant ritual. So, if we just find out where that... Slow down. He'd kill you in a heartbeat right now. You can't rush this. There's someplace else we're gonna go first. Så ham der med masken, det er ham, som ånden er interesseret i at finde. Og Akito er nok bare mest interesseret i at finde sin søster. Men nu er de jo så, altså han har jo kidnappet hende, så de kan jo slå to fluer med et smæk ved at finde ham. Prøv at se, der er en flyvende cykel. Nå, vi skal ud herfra. Det er forkert. Ej, nu mistede jeg noget energi, så skal vi lige... Ja, never mind. 29, det er også fint nok. Så hvert skud er åbenbart et stykke æder, krystal, energi, ting. Perfekt beskrivelse. Så har vi kapitel 2, Trouble. Problemer. Everybody's gone. Did they all just vanish? Probably. And if their plan's working, communication with the outside will be cut off, too. You've been after this guy for a while? Yeah. Didn't stop me from getting killed, though. Anyway, enough talk. Let's get moving. Our first stop is Yugenzaga. Yugenzaga. Vi skal hen til Yugenzaga. Og Yugenzaga... Hvad er det her? Åh, jeg fandt noget grønt te. Nå, let's go. Stay away from that stuff. It's dangerous. Togen er farlig, får jeg at vide. Så, den skal jeg ikke gå ind i. Det er bare et spørgsmål om tid, før jeg møder en eller anden ånd, der har tænkt sig at nakke mig.
der er et eller andet her. Let's check it out. Look who's here. Åh, der står en lige der. Okay, jeg kan godt nakke dem. Det kommer til at gå så godt der. Han har set mig, tror jeg. Ja. Nej, han går hurtigt. Det er ubehageligt, når han kommer gående med de der hastige skridt. Dør nu. Sådan der. Slam. Okay, en tilbage. To tilbage. Lige i hovedet. Dø. Ah. Piu, piu, piu. Piu. Han har sgu da meget liv, ham der. Så jeg slår ham der. Au, det virkede ikke. Sådan der. All that's left is the gate. Okay. Så en gate, der lyser op her. En Tory Gate. Tory Gate står der. Den kan jeg så rense. Måske er det en slags portal for de der monstre til den her verden. Og den fjernede sig noget af togen, så det ud til. Good. So we can still cleanse the gates. Hey, take a look inside the shrine. So the fog is coming from this Tory gate? We can use those. Hvad er det der? What the hell is that? Ingen gang KK ved, hvad det er. Det er nogle klokker. Til noget ritual. Der er mere her. En papirengel. Let's move on. Det er Katashiro, står der. Okay, jeg ved ikke, hvad en Katashiro er, men nu har vi det i hvert fald. Og jeg skal hen til Yugen Saga. Og så er der også bare sådan en scooter, der hænger på væggen. Nå, en hund! Er det en Doge? What's he barking at? En Shiba Inu måske? Over there. We can stop this. There's still time to save them. Okay, så skal der reddes sjæle. Gå lige væk. Dø. Jeg skal redde den sjæl nu. Sådan, og så skal han have den her lige i hovedet. Whoop. Sådan. Er han ikke død? Nej, han er ikke død. Okay. Det skal du lige lade være med. Dø nu. Sådan. Godt. Der står 69%. Det må betyde, at de har været 69% færdige med at fange sjælene. Let's see if we can't help nice. Out a little. Why don't you get out one of those Katashiro? Åh, skal jeg finde min Katashiro? Absorberet 293 ånder. Eller sjæle. Okay, now for step 2. See if you can find a phone booth around here. Do they still have those? Just go find one, kid. Så jeg skal finde en telefonboks. Hvor finder man en telefonboks? Der er et eller andet her. Nå, det er flere ånder. Fang. 98 ånder. Og what? Hvad er det, penge? Yellow Ether Crystals. Det er nogle gule æterkrystaller, som kan give mig værdifuld mica. Jeg ved ikke, hvad man kan bruge mica til, men det kan være, man kan købe noget for dem. Okay, nu har jeg mica. Nice.
Men der er en gul cirkel på kortet. Det er nok derhen, jeg skal henad. Og der er flere af dem her. Giv mig dem. Jeg elsker, de siger ka-ching, når man slår dem. Ka-ching. Og flere sjæle. 104. Nå, endnu en hund. Nå, prøv lige at se den. Åh, jeg kan kæle med den. Åh, det er cute. Nej, nu har jeg lyst til at stå og kæle med hunden jo. Så får jeg ikke udrettet noget. Okay, den er sgu da cute. That's very nice. Mad? Jeg så også lige min øjenkrog her, der er i en telefonboks. Okay, now what? Hvem skal jeg ringe til? Pick up the receiver. I'll connect us. Jeg kan jo ikke ringe til nogen. Der er jo ikke andre mennesker. What the... Ed built these things. Hold that Katashiro up to it. Nå. En overnaturlig telefon. Anyone the fog turned into a spirit should go back to normal once we send them outside. What is this thing? Er det en måde måske at sende ånder det rigtige sted hen? Det, fordi jeg lagde min Katashiro i telefonen. Jeg ved det ikke. Det er ham der idioten igen. It's him. A futile endeavor. Only I hold the key to these souls' salvation. Now stand aside. Og han lavede det legendariske Thanos knips. Okay, vi skal hjælpe ånder. Der står jeg fanget 495 ud af 240.000 ånder. Det er mange ånder, man kan fange i det her spil. Nå, jeg skal lige kæle med den her hund igen. Next stop, Yugenzaka. Jeg synes, det virker rimelig fascinerende indtil videre. Men det var alt for den her video. Jeg håber, I kunne lide at tjekke Ghostwire ud med mig. Hvis I kunne, så vil jeg virkelig værdsætte et like. Og så håber jeg, at I får en fantastisk dag, og vi ses i min næste video. Hej!